Kære venner af Coordination Committee, dette er en lille velkomst og tak. Velkommen alle sammen, og tak, at I valgte at deltage i fejringen af vores 40-års jubilæum. Et specielt tak til de indbudte gæster for at de modtog vores invitation for at fejre vores forenings fødselsdag sammen med os. I slutningen af 60'erne og i starten af 70'erne ankom der ca. 3.000 jøder til Danmark og samme antal til Sverige, som resultat af en af de største antisemitiske kampagner i efterårskrigen i efterkrigspolen og de gamle, de ældre og de unge har fået sikkert hjem i begge lande. Den 26. november i år er det 40 år siden, at der afholdtes det 3. interskandinaviske seminar for polsk-jødisk ungdom på Borrevejle Idrætsskole i Danmark, hvor ideen om moderne Coordination Committee opstod. Foreningen for de polske jøder i Skandinavien er et enestående fænomen for hele den jødiske emigration fra Polen i kommunikatiden. På seminaret blev Coordination Committee altså dannet, og den første interskandinaviske bestyrelse, gældende for Danmark og Sverige, bestod af Jerry Bergman, formand, Danmark; Henrik Becker, Sverige; Kuba Weinstein, Danmark; Danuta Czerniak, Sverige; Daniel Koverman, Sverige; Mala Moskovic, Danmark; Alexander Niemann, Sverige. Tak til dem for den første store indsats, vores forening begyndte at arbejde for os, dengang unge jøder fra Polen. De er altså stadig unge. På seminaret blev Coordination Committee altså dannet, og den første, i jødisk orientering fra januar 1977 kan man finde en beretning fra seminaret i Borrevejle, skrevet af Mala Moskovic, som fortæller blandt andet: Komiteens Coordination Committee for Seminar Activities for Polish Jewish Youth in Scandinavia, som det hed dengang. Formål er at aktivere polske jøder i Skandinavien med jødisk arbejde som seminarer, møder, fester, samvær osv. Samt at forbedre og uddybe kontakter med andre jødiske organisationer. De interskandinaviske bestyrelser med egne underbestyrelser eksisterede til og med 1980, hvorefter besluttede man at deles til CC i Danmark og CC i Sverige. 2 selvstændige organisationer, men med tæt samarbejde med hinanden. Seminarer i Skandinavien fandt sted 2 gange årligt, om foråret i Sverige og om efteråret i Danmark. Sidste seminar i Danmark fandt sted i august 1996 i Hillerød. Tilslutningen var ringe. På generalforsamlingen har man vedtaget at droppe seminarer i Danmark fremover. Efter 20 år blev seminartraditionen brudt i Danmark. Vi har dog holdt et nostalgiseminar i Slagelse i maj i år i anledning af CC's 40-års fødselsdag. Knap 100 mennesker fra Danmark og Sverige har deltaget. Udover seminarer i Danmark og Sverige var der også frem til juli 1981 ture og seminarer til Israel for de unge jøder fra Polen, foretaget af daværende Slichot i Skandinavien. Fra 2006 til 2013 kunne man også med CC komme på et aktivt familieophold i Jylland, hvor programmet var i forhold til CC's vedtægter. I mange år har CC udgivet blade og tidsskrifter som CC's orientering og kontakt og dialog. Man har flere gange opfordret til ændring af foreningens navn. Der var voldsomme protester.
Først til CC's generalforsamling i 2015, altså sidste år, blev man enige om at ændre navnet. Foreningen hedder nu Coordination Committee, forkortet CC. Der var krise i 83 på generalforsamlinger under seminaret i Hillerød i december 83. Kom der et forslag fra daværende CC's formand om at oplyse foreningen, da der ikke var nogen til at føre organisationen videre. Forslaget medførte en storm af protester. Flertallet mente, at foreningen skal absolut bestå, og straks meldte sig 6 nye personer til foreningsarbejde. Der var i årenes løb forskellige bestyrelser. Alle har gjort et godt stykke arbejde for os alle. Til jer fra alle bestyrelser skal der lyde en stor tak. Uden jer var vi ikke kommet der, hvor vi er i dag. Og således er vi kommet til dagen i dag. 40 år er gået. Medlem af bestyrelsen kan stadig være enhver jøde fra Polen, samt andre, som identificerer sig med eller deler en jødisk kulturarv, interesse, der støtter foreningens formål. Og CC efterlever stadig foreningens vedtægter med formålet blandt andet at uddybe kulturelle aktiviteter blandt jøder fra Polen, bosat i Danmark gennem seminarer, møder og fester, som mange siger, at CC er kendt for, og andre arrangementer. At fremme jødisk kultur, de polske jøders historie og traditioner, at aktivere jøder fra Polen til at støtte Israels ret til at stoppe i sikre og anerkendte grænser, og andre. I tidens løb kom CC under den paraply af foreninger, der samarbejder med det jødiske samfund i Danmark. Vi samarbejder også med det jødiske museum i København og alle jødiske organisationer. Vores arrangementer afspejler foreningens mål. Vi må ikke glemme, at på det sidste fik jøder i Danmark også en udfordring. Vi har oplevet terror i København, hvor 2 mennesker mistede livet. Et af dem var fra vores lille samfund. Vi har mistet Dan Uzan. Attentatet medførte, at det nu bliver bedre passet på jøder i Danmark. Og her skal der lyde en stor tak til det jødiske samfund for deres kamp om, at det skal være sikkert for os at gebærde sig ved de jødiske institutioner. Udfordringen i Danmark er også kosher-slagtning og omskærelsespolitikken og debat. Derfor tak til vores rabbinere og det jødiske samfund for deres kamp med disse problemer. Og en stor tak også til politiet for, at de passer på os, og til regeringen, der gør det muligt. Der skal lyde en stor tak til Dansk Zionistforbund, Fælles Komité for Israel, CC og medlem af begge, for deres kamp for Israel og dets image i Danmark. Vi vil også takke Dansk Jødisk Museum, der gør det muligt, at de polske jøders historie bliver en del af jødernes historie i Danmark. Jeg vil igen i dag takke alle dem, der sendte støtte som hilsner til CC. Det hjalp til at gennemføre festen i dag. Jeg plejer ved CC's jubilæum at afslutte velkomsten med et digt om CC, skrevet af Christoph Krause fra Sverige, mangeårigt aktivt medlem af CC, som desværre ikke er blandt os mere. Jeg læser digtet først på polsk, og derefter i min frie oversættelse til dansk. Ktoś mnie pytał, co to jest CC. Jak odpowiedzieć na to mam? I jak tłumaczyć tu człowiecze coś, czego dobrze nie wiem sam? Gdy czasem smutno mi i źle i noc jest pełna dziwnych snów, przyjemnie jest pomyśleć, że
Niedługo czas się spotkać znów. Tu zawsze śmiech i radość jest, tu szybko płyną dni. Tu w bratnim gronie człowiek jest, tu dobrze mi się śpi. Wszak zlotów już tak wiele było, lecz nie ustają ni figle, ni hece. Tu zawsze spędzamy miło tu zawsze czas spędzamy miło i to jest właśnie cece. Der var nogen, der spurgte mig, hvad er CC? Hvordan kan jeg svare på det? Hvordan forklares det, min ven? Når jeg ikke selv ved det klart. Nogle gange, når jeg er trist og lidt ked af det, og har mærkelige mareridt om natten, dejlig er en tanke om, at vi snart ses igen. Så mødes jeg i mange smil og megen glæde. Når vi er sammen, rinder tiden rask. Her føler jeg mig hjemme. Her sover jeg bedst og trygt. Vi havde jo så mange træf, men der er stadig tid til lidt ballade. Her er der altid sjovt, for vi er glade, og det er nemlig CC. Vi fejrer. I år er der også en iblandt os, der kan fejre 25 års jubilæum. Jeg vil benytte lejligheden, at vi er samlet i dag, og takke Samuel Korngodt, værsgo, kom, for hans 25 års møjsommeligt arbejde som kasserer af CC. Samuel, du har gjort det fremragende. Tillykke! Tak for den anerkendelse, men uden jer alle sammen, så ville jeg ikke arbejde så lang tid i CC. Så I har bidraget til det også. Tak. Kære alle, nu vil jeg ikke udmatte jer mere, og nu vil jeg give ord til konferencier af vores aften, som mange af jer kender, og som hedder Henrik Goldschmidt. Værsgo. Han introducerer sig selv. Rigtig god aften. Som sagt, så hedder jeg Henrik Goldschmidt, og jeg har været meget i tvivl om, hvilket sprog jeg nu skulle være konferencier på. Fordi når jeg lytter her, så er der kun ét sprog, der er hovedsproget her i aften. Dobre wieci. Nazwam się Henrik Goldschmidt. Moja rodzina pochodzi z Wrocław. Jeg håber, I forstod det, for det gjorde jeg ikke selv. Jeg har lært det af de gode mennesker, der sidder herovre, men der er et gran af sandhed, at jeg lige pludselig i løbet af de sidste par måneder alligevel er blevet udnævnt til sådan en slags ærespolsjøde. Er det ikke rigtigt? Ja. Og det er jeg meget stolt over. Jeg vil gerne sige tusind tak for den store ære, det er at skulle lede aftenens underholdning og program, som er meget imponerende. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige tusind tak til jer alle sammen. For de polske jøder i Danmark, de bringer så meget kultur og så meget glæde og åbenhed og varme. Og når jeg er ude at spille, så kan jeg godt sige det i det her selskab. Nogle af dem, jeg er allergladest for at spille, det er de polske jøder. Og hvorfor? I kender alle sammen. Man kan efter Mammeløsen sprechen. Abisle? Ja. Abisle? Og jeg skal også prøve det svenska i kvæl. Ja. Men for at hylde jer, så har jeg digtet. Jeg har siddet derhjemme og digtet. Men det er altså på dansk. Jeg undskylder, at jeg ikke kan digte på polsk. Jeg skal prøve at oversætte det. Men nu skal I høre mine digte. Jeg læser dem meget langsomt op. Blandt de bedste jøder under solen kommer rigtig mange fra Polen. De har store, åbne favne
men for mig har de svære navne. Navnet kan være meget flot. En af mine venner hedder for eksempel Rapot, Bluestein, Mitsinski, Vanjevic med mere. Min tunge, den krøller, men der er mange flere. Man bliver lettet, når navnet naturligt svinger. Når der endelig er en med det gode navn, Singer. Man bliver glad med navne, der rimer på put. Og her tænker jeg på Samuel Korn. Og heldigvis her siddende Amtish, er der flere, der bærer det gode navn. Hvad synes I om min digtekunst? Komiteen vi fejrer, at den består så stærk selv efter 40 år. I dag, og nu bliver I skuffede, vil jeg ikke spille et stykke. Nej, jeg vil synge og danse og ønske tillykke. Vi fejrer jer alle under parolen tillykke til jer, der kom fra ja. Det er nogle af de ord, jeg kan huske min svoger sagde, når han synes, at nu er tiden inde til, at han skulle hjem. Så mit polske sprog får næsten opbrugt. I er jo umanerligt heldige, fordi I kunne ikke vide, da I lagde denne aften, at det var en dag, hvor jeg skulle gå på mine flade fødder lidt længere, end jeg har gået i adskillige år i dag, for at hente den pris, som I var så venlige at omtale før. Og det betyder, at jeg jo altså har nogle trætte ben, og det betyder, at jeg ikke kan stå her ret længe, og det kommer jo jer til gode. Så år er jo i Bibels forstand et rundt tal. Man finder tallet 40 en masse gange. Kom bare igen på lørdag, og så vil I høre om et eller andet stærkt regnvejr, der varede i 40 dage og 40 nætter. Og I kan se noget med 40 år i ørkenen, og Moses var 40 dage på bjerget, og David regerede i 40 år. Og det er virkelig et tal, der går igen. Så meget, at vi kan regne med, at det har været et grundtal. Så hvis der er nogen, der har mumlet noget om, at det var et firkantet jubilæum, så vil jeg sige nej, det var og bliver et rundt jubilæum. Og tillykke med det. Og der er jo enkelte af os, der var yngre for 40 år siden. Det er jo så et problem, når man stifter en ungdomsforening, og alle medlemmer heldigvis overlever i 40 år, så ser billedet lidt anderledes ud, end det var for 40 år siden. Men der var sandelig behov for 40 år siden til, at denne organisation blev stiftet. Vi havde jo en forening af polske tilflyttere, flygtninge, hvad det nu var kaldt. Men der var de alle sammen over 40 år. Og der var så nogle af dem, der var under 40 år, der havde et behov for, at der også skulle være et sted, hvor de kunne være. Og så dannede man Coordination Committee, jeg ved ikke, hvordan navnet egentlig er blevet født. Men det er jo underordnet. Jeg har lært fra navngivning mange steder, at man kan diskutere længe, skal barnet hedde sådan, eller skal det hedde noget andet. I det øjeblik, man er blevet enige og kalder barnet sådan, så kan barnet slet ikke hedde noget andet. Så Coordination Committee er blevet et begreb, som vi har glædet os over at have kendskab til. Da jeg åbnede min avis i morges, så stod der, at uden indvandring
så vil det danske folk dø ud. Det er en stor overskrift. Og det er jo så sandt, som det er skrevet. Vi har rent fødselsmæssigt set en række daglige unge mennesker, der ikke sætter børn nok i verden, og derfor så dør der flere, end der bliver født, og så kan det være regnet ud, at så vil vi efterhånden gå ned i befolkningstallet, med mindre vi får en indsprøjtning udefra. Hvis det er rigtigt for Danmarks vedkommende, at achat hammer ved hammer, hvilket betyder så meget desto mere, er det rigtigt for den jødiske menighed, der ikke ville have eksisteret, i hvert fald ville have været ingenting, uden brug af sådan nogle fine lokaler, som vi er i dag, og slet ikke at tale om de fine lokaler, vi får om halvandet år inde ved siden af. Hvis ikke der havde været indvandrere i begyndelsen af det 20. århundrede, i 30'erne og i 60'erne, 70'erne. Så der er grund til, jo, som formanden sagde før, at sige tak for, at vi pludselig fik et tilskud, som vi på det tidspunkt ikke kunne forvente, fordi der eksisterede der jo allerede en stat, der hed Israel. Og man regnede med, at jøder, der måtte rejse fra deres hjemlande, de ville sætte kursen mod Israel. Jeg husker meget vel, at når jeg kom til internationale møder der i 70'erne, og jeg talte om det tilskud, vi havde fået i den jødiske menighed i Danmark, så kom der nogle vristende og arige kommentarer. Disse forfærdelige folk, som ikke var rejst til Israel. Der var virkelig uartige bemærkninger, der fulgte med. Og jeg sagde bare stilfærdigt, når jeg sad der i nogle dybe lænestole i New York eller Washington, eller hvor det nu var. Undskyld, men hvor befinder I jer? Er I på vej til Israel? Og så forståede debatten om den sag. For mit vedkommende var der ingen, der havde ret til nogen moralsk holdning i den sammenhæng. De, der følte, at det var her, at de kunne starte en ny tilværelse, de skulle være velkomne netop her. Og så vil jeg gerne sige, at der kom altså en række mennesker, der kom under betegnelsen flygtninge. Det var Dansk Flygtningehjælp, der var umiddelbart sagsbehandler. Og hurra for det, for det gjorde de godt. Men at være flygtning er en krank skæbne. Og jeg husker adskillige, okay lad mig sige, adskillige af jeres forældre og jeres forældres generation, der sidder oppe i min dagligstue og græd bitre tårer, fordi nu var deres liv forbi. De var flygtninge, og alt hvad de havde bedrevet indtil da, alt hvad de havde opnået, alle kvalifikationer de var kommet med, det var nul og niks, og de skulle starte fra scratch, fra ingenting, og nogle af dem var altså allerede så højt op i årene, at det at skulle starte fra ingenting, det var det samme som, at der var ikke mere at gøre. Det er det laveste trin på den sociale rangstige at være flygtning. Og jeg vil gerne sige, at mit hjerte brænder for flygtningesagen. Og det gør den jo principielt, sådan at det kan være flygtninge fra hvor som helst. Hvis de er flygtninge, så begynder jeg ikke at diskutere politik med dem, og jeg begynder ikke at diskutere med dem, hvorfor de er kommet her og ikke 17 andre steder. Og alle de spørgsmål, man kan stille, interesserer mig ikke. Det interesserer mig, at den pågældende skal kunne komme ind i et nyt samfund og gå op ad den stige og benytte alle de muligheder, som livet indtil da har givet dem.
til, at de jo kan komme hurtigere op og få et normalt liv. Når de så er kommet derop, så er jeg villig til at starte en diskussion om politik. Men kun når vi så altså er lige mænd, de på samme trin som jeg, så kan vi diskutere politik. Indtil da er det en utrolig byrde, og jeg har fantastisk respekt for flygtninge, og jeg er utrolig bedrøvet ved tanken om alle de folk, der ligger på bunden af Middelhavet og har givet deres liv og aldrig nået frem til en kyst, hvor de kunne retfærdiggøre eller ikke retfærdiggøre deres situation. For mig er der ingen bekvemmelighedsflygtninge. Det er at lukke døren til sit hjem. Det er at sige farvel til sit liv. Starte fra scratch. Det er i sig selv så voldsomt en sag, at der kan ikke være noget bekvemmeligt ved sagen som sådan. For mig var det et spørgsmål også om at se sagen lidt i perspektiv. Jeg havde hørt mange beretninger, jeg havde sagt for mange beretninger, om at der ved modtagelsen af jøder fra Østeuropa i årene op til 1. verdenskrig var en meget negativ holdning over for dem, der kom blandt en del af de danske jøder. Og jeg havde både familiemæssigt og på anden måde forbindelse til, at der var altså et fortal, der forstod, at takket være den indvandring fra Rusland, Polen, Ukraine, Baltikum, hvor de nu kom fra, så ville det mosaiske trossamfund i København få forlænget levetid. Og det viste sig at slå til. Og jeg var personligt meget ivrig efter, at den fejl skulle vi ikke gøre en gang til. Og så må historien fortælle, om det lykkedes at undgå det eller ej. Men jeg kan kun sige, at jeg har fundet så mange gode venner. Jeg har fundet så mange fine mennesker. Jeg har fundet så store kvaliteter i den kreds af mennesker, der kom her, at det har fyldt mig med stolthed. Og det har fyldt mig med stolthed den måde, I blev integreret i det danske samfund. Skibet. Er der nogen af os, der kan huske? Og jeg var rystende nervøs, fordi der var ikke så forfærdeligt langt fra Skibet og til Istedgade. Når man på det tidspunkt sloges med cykelkæder og andre ting, der var og lurede i sådan en gade. Og jeg var opsat på, at ungdommen skulle ikke havne i en eller anden bandekrig i Istedgade. Så jeg kan huske, at jeg pludselig var en meget ivrig forkæmper for undervisning. Jeg vil bede om at bringe en hilsen. Jeg vil sige til jer, at i Israel er det, som man kender rundt om verden, for at kalde idishemange. I kender, I har hørt det. I'm here.
I 1969-70, der var jeg en lille dreng på 11-12 år, og jeg havde ingen som helst fornemmelse af, at jeg havde noget som helst. Fra den tid, som jeg ved ikke, hvor mange af jer kan huske, dengang hvor Polens marskal hed Kostja Rokossovski, og han skulle være en polak. Og dengang så læste jeg på universitetet, og så havde vi også militæruddannelse, og der var der faktisk officerer, som talte lidt mærkeligt polsk. Og så var der en af man kunne se, at han måtte være mindst kaptajn til, og det hedder ikke vores stjerner eller mærker. Og han sagde, studenci, hvis I nie dziwcie, że ja tak źle po polski mówię, ale ja był 6 lat w Paryżu. Nå, men den tiltrækker vi fra os. Ja, så er det den næste trin, hvor vi kommer til en mand, som kommer fra Moskva og kommer ud af toget i New York, og så står han der på perronen, og så kalder han Nasilstykke. Så kommer der en der så på tørk. Der kommer en. Нет, все насильщики. Så kommer der en til. Все насильщики. Til sidst, så står der 200-300 portører på perronen, og så siger han, насильщики, я для вас привожу привет от насильщиков Москвы. Danska än, så ni tillåter att några få ord jag kommer tacka Danska Coordination Committee för det hela på polska. Kochani, przybyliśmy do Skandynawii, w zasadzie nie tylko do Skandynawii jako młodzi, jako piękni 20-letni. Dużo się wydarzyło w tym czasie, który mógłbym powiedzieć krótki, bo przebiegł bardzo szybko. Obchodzimy 40-lecie, bo 40-lecie organizacji, wspólnej organizacji szwedzko-duńskiej, z czego powinniśmy być dumni. I jedyne, co chciałem jeszcze dodać, to chciałem bardzo podziękować organizatorom tej imprezy, tej wspaniałej imprezy, nie tylko tej imprezy, wszystkich imprez, w których gościliśmy. Chciałem podziękować za wspaniałą atmosferę, za wysoki poziom artystyczny, za ciepło i sporo serca. Chciałem Wam wszystkim podziękować, również tym, którzy przybyli ze Szwecji, bo jest nas ponad 10 osób. Chciałem podziękować za to, że możemy tutaj razem być, za to, że jesteśmy razem, za to, że tworzymy tę wspaniałą, ciepłą atmosferę, że nam się udało i oby tak dalej. Dodam trochę tak spontanicznie parę słów, co zauważyłam tutaj w czasie tego wieczoru. Sama idea powstania Coordination Committee wyszła faktycznie z Soknitu, czy z organizacji, która... Tak. On widział, że jakoś tak nie potrafimy się zrzeszyć z Żydami duńskimi czy szwedzkimi i uważał, że potrzebujemy do tego pomóc. Kto? Znaczy potrzebujemy pomoc, potrzebujemy w jakiś sposób dostać pieniądze. Szalia Abraham Goczek. I wziął takich 2 reprezentantów i powiedział, zróbcie coś z tym, bo tak nie może być. Przyjechaliście z Polski, wyrzucili was stamtąd, a tutaj w ogóle nie jesteście zrzeszeni w tą wspólnotę. I tak to się zaczęło. Co chciałam powiedzieć, że dzisiejszy wieczór i to, żeście zaprosili, to, że jesteśmy tutaj w tym budynku,
mozaiskiej duńskiej, czyli to się nazywa judyjska Wesamnik duński. My jesteśmy siostry i bracia, no w tej chwili niestety nie mogę powiedzieć, że to tak u nas wygląda, bo to tak niestety w Szwecji u nas nie wygląda, ale samo to, że jesteśmy w tym budynku, samo to, kogo byście tutaj zaprosili i ci, którzy do tej pory mówili, i ta broszurka, która, jestem tak wzruszona, że nie wiem, aż mi słów brakuje. Ta broszurka, w której napisane są mowy od Żydów duńskich, od gminy duńskiej, od reprezentacji Żydów duńskich, jest tak wzruszające. Mogę powiedzieć, że jego idea jednak się troszeczkę udała, bo my sami nie jesteśmy w stanie, musimy należeć, musimy przynależeć. I to naprawdę pięknie, żeście zrobili to 40-lecie. Jestem zazdrosna, że my tego do tej pory nie zrobiliśmy, ale co? Nic tylko się poprawić. No, już niedługo ja też pójdę na emeryturę, chciałam powiedzieć, także może coś będziemy robili. Bardzo dziękuję naszym Kitania. Zrobiliście wspaniałą robotę, zaprosiliście wspaniałych ludzi. No i nic nie mogę powiedzieć, tylko dziękuję.